forslaget møder ikke opbakning. Men ønske, så vil der jo igen komme noget ind over, man er blevet dikteret til et eller andet. Jeg synes faktisk i dag, at vi har en sund holdning til, at alle er lige. Og forældrene mener slet ikke, at det hverken er politikerne eller pædagogernes ansvar, at det stemme, hvor pige eller drenge deres barn skal være. Nej, det er ikke grund til lovgivet omkring det. Skal det lyse ud af i dagstilsen, hvordan det fungerer? Jeg synes, at vi starter derhjemme, jamen, så ligger det naturligt til børnene. Og så når de kommer om i deres dagstilsen, så er det naturligt, at drengene leger med dukker og pigerne leger med dine. Og ligestillingsminister Lykke Friis mener da heller ikke, at det er nødvendigt at lovgive om kønsroller i børnehaver. Altså, jeg synes, at tanken om, at man nærmest skal lave cirkulære for, hvordan dreng må være drenge og piger skal være piger, 5-årsalderen, den er altså imod. Jeg har godt husket på, at det indgår altså i pædagoguddannelsen. Så jeg har altså fuld tillid til, at pædagogerne er i stand til at løfte den opgave. Jeg mener ikke, de har behov for statslige støttepædagoger og en hær af konsulenter. Og de regler, eller i hvert fald noget i retning af de regler, som Rød Blok vil indføre, det har de haft i Sverige her siden 1998. Det har fået nogle institutioner til at gå lignende helt ud, som den, vi nu skal besøge i en børnehave i Stockholm, hvor de helt har afskaffet kønene. Kalle med klammen, ikke? Her kan drengen Kalle sagtens gå i kjole. I den kommunale børnehave i Gaia bliver alle børn behandlet som var de intet køn. Man får ret hele livsutrymmet, ikke bare halva. Inte bara pojkdelen eller bara flickdelen, utan hela livsutrymmet. Arbejde med kønsroller er tænkt ind i alle detaljer. Vi försöker visa barnen att det finns många färger. Vi försöker ge alla färger samma värde. Till väldigt elitöj. Vi har undvikit prinsesskläder kanske och poliskläder och så som styr barnen i deras led. Det säljs språket blir tillpassat den kunstlösa pedagogik. Så ibland använder vi ordet hen som är ett finskt låneord, ett pronomen som betyder både hon och han, kan betyda både hon och han. Det kan man använda ibland. Det kommer bland annat till uttryck i deras egen version av Där bor en bäger. Hen bakar stora, hen bakar små, hen bakar några med socker på. Faktisk er der kun én ting i Igalia, der har fået lov til at få et køn. Det er dukkerne, og også dem ligger der en tanke bag. Vi jobber ikke med at tage bort det biologiske kønne. Vi arbejder med det sociale kønne. Forventninger på barn, hur vi er og hur vi forholder os. Det er det, vi er. Børnehaven har kun eksisteret i godt et år, og der er derfor ikke lavet undersøgelser af, hvordan den anderledes pædagogik påvirker børnene. Men der er et klart formål. Jeg tror, at de har forståelse for etik og moral, for det lærer vi dem i livskunskapen. De kommer behandle varandra og sig selv med respekt. Det er både, hvad jeg tror og hoppas. Og så skal vi ikke til hende her, men til ham her, for siden 2001, så har han været